Velkommen til allerførste episode af Jeans Club fra 0 til 100 millioner i omsætning. Det er det første episode. Vi er helt nyopstartet virksomhed. Vi har været i gang i et år nu. Vi har omsat for den første million, og vi har store forventninger til 25. Den her serie er til jer, der går op i iværksætteri, eller bare synes det er spændende, eller måske vil starte noget selv. Så jeg håber, I vil klikke subscribe hernede. Der skal en hel masse ting i den her måned. Vi skal blandt andet ud i hele landet med 72 pakker, lave photoshoot i en kirke. Vi har en hest heroppe i lejligheden. Jeg troede aldrig, jeg skulle have en hest i min lejlighed. Det er fucking sket. I skal glæde jer. Akelo, det fucking dropper. De forventer rigtig meget af os, og vi har smidt en helvedes masse penge i det her. Det bliver spændende. En spændende måned. Vores leverandør havde fucket os fuldstændig op på det her tidspunkt, så de havde sendt en helvedes masse størrelser, som var alt for store. Det vil sige, at vi skulle inden jul nå at få en hel masse små størrelser hjem. Vi havde altså fået lovet, at de ville komme hjem senest den 20. december. Så vi tog simpelthen chancen, skrev inde på shoppen, at de stadig var på lager. Så sker der det værste, der fucking kunne ske på det her tidspunkt. Den 19. får Emil et opkald med, at alle kasserne, de var ikke kommet med på flyet. Vi har fået melding om, at det ikke kommer i dag. At det slet ikke, det er München. Det er i München. Og nu begynder det at blive fucking nøjeren. Vi står og har en hel masse julegaver. Enten skal vi annullere alle ordrene, men det er også det værste, man kan gøre, ikke? At fuck med folks julegaver, ikke? GLS kan ikke nå det til tiden. Hvad gør vi så? Vi må gøre det selv. Emil gik i gang med at lægge en helt skarp plan for, hvor lang tid det cirka ville tage. Chris synes faktisk, den plan, vi havde lagt, var helt væk. Godt personligt banker på og siger, værsgo, der er din julegave. Det kommer til at ske sådan her. Vi kører til København. Tager de københavnske ordre. Kører tilbage. Tager Fyn. Og muligvis Sønderjylland, hvis vi når det. Så den 24. så tager du resten af landet. Hvad er det, vi skal i dag? Simpelthen landet rundt. Kører vi simpelthen bare direkte mod København. Vi skal hente vores lager nu. København, Nordsjælland. Så skal vi videre til Fyn. Klokken den er blevet 16. Fyn, here we come. Derefter tog vi hele Fyn. Vi vidste, at vi var nødt til at nå Sønderjylland, ellers så ville vi være fucked, altså så ville vi ikke kunne nå hjem til jul selv. Emil og jeg blev lidt uvenner, efter vi havde kørt i mange timer uden søvn. Kom nu, altså det er lige derinde. Gå! Der er en grund til at have åben dør, seriøst. Vi har taget Sønderjylland, og så sover vi i Vejle. Den 24. står vi simpelthen tidligt op. Vi er fucking friske. Klokken 17 er vi simpelthen færdige. Vores sidste julegave. Fuck, det bliver en god jul i år. Så er vi hjemme klokken 8, sådan cirka. Så en god jul blev det sgu ikke i år. Vi planlægger, at vi skal købe vores største lager hjem til dato på alle de her forskellige brands, vi har. Det vil sige, at vi skal lægge ud for 500.000 her om lidt. Og vi har altså ikke 500.000. Det handler jo om, at du lægger alle dine penge 3 måneder før, at du kan begynde at sælge de bukser, du får hjem der. Og det er det, der er noget rigtig skidt, når man er en nyopstartet virksomhed. Ja. Lige om 20 minutter får vi på besøg af vores mellemmand til leverandør. Vi har lidt samples, vi skal snakke igennem. Til nogle nye bukser, der kommer i 2025. Til alle spillere, så får vi det i marts måned. Det fucker lidt vores planer op, hvis vi ikke får det i marts. Men hvis jeg vil tjene kassen, så tælle cash og lave penge dansen siden 5. klasse. Det kan jo godt være, at det ikke er præcis ramt, men jeg synes, den er flot. Så jeg er virkelig spændt på, at vi kan gøre det til. Jeg har lige fået at vide af Viborg i dag. Vi mangler 250.000. Vi skal bestille hjem her om lidt. Budgettet ser stramt ud, og lige nu så sælger vi ikke lige så meget, som vi har forventet, vi gjorde i januar måned. Ja, vi har sgu ikke de her penge her. Vi ved, vi kan sælge de her bukser, fordi fuck, hvor er det nogle sindssyge bukser, der kommer på shoppen, ikke? Vi ringte lige til vores leverandør, en skidegod mand. Betalingsaftale, og hvor meget I har brug for finansiering. Og hvad er bedst for jer, det er det her, vi skal finde ud af i dag. Nu skal I over stepperne. De er gået op for 2023 for 600.000 på at ramme 20 millioner 2 år efter. Der giver jeg mening for den. Men spørgsmålet er, om vi lige nu er på et stadie, hvor det ikke er så mange penge, vi mangler. Det kan vi måske godt skaffe hos venner og familie til en meget, meget lav rente. Når vi skal op i volumen, altså vi kan ikke gå ud og låne 6 millioner hos venner og familie. Ja, jeg tror på jer. I har opnået bare på det første år her. Ja. Så på sigt, så tror jeg rigtig meget på jeres projekt. Vi kan godt skaffe 250.000. Det er det, vi har konkluderet. Nu er det fucking real. Det kan være, I allerede har set på sociale medier. Vi fik den fucking hest op i lejligheden. Oh my god. Er den ikke cute? Jo. Oh my god, Aisha.
Vi ringede til rigtig mange rideskoler. Der var rigtig mange, der synes, det var en dum idé at få en hest op på første sal. Til sidst lykkedes det sgu. Først noget prank YouTube-video igennem. Vi ville gerne have rengøringsdamer skulle gemme sig om bag et skab sammen med Frederik og hesten, mens at jeg så havde den her date. Er du klar, Martin? Ja, det skulle nok blive spændende det her. Får lige at sige noget. Jeg tror, vi bliver cancelled i 2022. Er du klar til at gå ind i rollen? Jeg tænker, vi lige skal øve, for jeg skal bare ikke have karakteren. Jeg skal spille. Til at starte med havde vi tænkt os, at det skulle være en stor hest. Det var fandme godt, det ikke blev det, fordi der var fucking no way, vi fik den op af trapperne. Super. Den første rengøringskone, hun kommer 13.15. Vi skal ud på rideskolen. Altså, er du bange for heste? Eller? Nej, jeg er ikke bange for heste. Jeg ved bare ikke, hvordan man styrer den. Altså, det er ikke større end det her. Perfekt. Det er perfekt. Så, og den kan godt gå på trapper. Enten det, eller så løfter det den. Ja, altså tager ikke skade af at gå op. Nej, det kan den ikke. Vi skød nogle klip ud på rideskolen. Fred var der, han var klar. Vi havde sat hele pranken op. Lige indtil, at vi får en besked. Vi har lige fået en besked fra den første rengøringsdame. Hun spørger, om der er kæledyr. Kæmpe problemer. Ja, det er lort. Rengøringskonen. Jeg er bange for hunde. Jeg er ved at skaffe en ny. Jeg har 1,5 time. Lige nu har vi en hest lige bag ved os, der kører derovre. Så skulle vi fucking være hurtige. Vi skulle finde en ny rengøringskone hurtigst muligt. Det gjorde vi. Alt var godt igen. Fuck, det er underligt. For hvilket land er det, vi lever i, hvor vi bare kan sige, hey, kan vi låne en hest? Vil I ikke lige filme jer? Kunne der gå det på gulvet? Jo, det vil vi fandme gerne. Ej, ikke så meget, ikke så meget. Alt var godt igen. Lige indtil, at hun fucking blokerer os. Filmer du lige nu? Kommer hun ikke? Rengøringsdamen har lige blokeret ham. Bare? Ja. Så nu går vi i gang med at prøve at finde en ny hurtigst muligt. Folk begynder at stresse lidt, men jeg tror bare, folk er nervøse. Det dummeste, jeg nogensinde har prøvet. Det dummeste. Vi var klar med det hele. Daten var der, hesten var der, hele var klar. Det eneste vi manglede var en fucking rengøringskone. Så vi skrev rundt i alle Facebook-grupper. Vi tog alt, hvad vi kunne få. Det lykkedes. 2 damer var klar, og dem skulle vi aldrig have sagt ja til. Pranken går super godt. De kommer op i lejligheden. De ser hesten. De tænker, hvad fuck er der sker her? Fred han kører bare derudad på pranken. Så jeg skal op og gøre pranken endnu vildere. Vi vil gerne have rengøringsdamer skulle gemme sig om bag et skab sammen med Frederik og hesten. Mens at jeg så havde den her date. Men det kunne vi simpelthen ikke få dem til. Så vi laver en nødløsning. Chris og Emil, de beslutter sig for at sende Emil op. Han spiller simpelthen karakter som udlejeren af lejligheden. Og så var de hurtigt ud af døren. Så beslutter vi os simpelthen for at afsløre pranken. Og så kan jeg love jer for, der gik det galt. De kendte nogle meget ubehagelige typer. De vil komme efter os, og vi står stadig og sådan, slap nu af og finder ud af det sammen. Heldigvis så har vi glemt at slukke en af computerne, som optog under hele pranken. Vi har fået hele diskussionen, efter vi er blevet troet på video. Så kommer det tiden. Gik over skulderen. Det var næsten trussel. Det er sgu lidt voldsomt at sige. Fuck, en drejning, mand. Kig over skulderen nu. Ej, men nu fanden skulle de sende rocker efter. De er irriteret nu. Og så lige om lidt, så de ikke irriteret længere. Jeg synes heller ikke, vi skal lægge det op. Altså, det kan godt være, det er bare tomsnak, men altså, de har dit navn og den her adresse, ikke? Ja, de virkede rimelig aggressive. Der er jo ikke nogen af dem, der kommer. Jeg synes, vi skal prøve at ringe til politiet og forklare dem situationen, og så spørge, hvad de synes, vi skal gøre. Men vi har også en hest heroppe, ikke? Altså, hvis man har connections i rockermiljøet, så... Vi har så efterfølgende også snakket med advokat omkring lovligt eller ulovligt alt det her, og vi har fået styr på det hele. Det eneste, vi har fået, det er en lille stor trussel, vil jeg kalde det for. Vi kiggede lidt meget ud af vinduet den dag, vil jeg sige. Efter vi har filmet YouTube-video, så har jeg fået nogle modeller, Kevin og Elias og Cecilie, til lige at komme. Jeg stinker af hest. Og tage nogle fede billeder med en hest. Så det mislykkede en lille smule YouTube-video, men jeg tror, vi får noget fedt ud af det, hvis vi ikke bliver troet. Stærkt. Sådan der. Nej, den er god. Vi skulle i kirke. Vi skulle simpelthen lave fotoshoot til Akello, som er det her nye brand, vi har fået ind på Jeans Club. Det er vi fucking glade for, at vi har fået lov til at sælge det her igennem Jeans Club. Vi vil virkelig gerne gøre det godt, så vi kan lave et langt samarbejde med dem. Vi havde fået en bedemand til at komme med en kiste. Udover skulle vi også optage en musikvideo til en underground rapper. Eneste, der var lidt noget lort, det var, at vi så sidder i kirken og venter helt indtil 2:00 for at aflevere den her kiste tilbage. Og på det tidspunkt er fotoshoot for længst færdig.
Så blev det simpelthen dropdag. Akello, det er lige droppet nu. Vi sad og havde et møde med vores producent, samtidig med, at vi faktisk droppede. Viborg, han sad og biksede med nogle mails, de skulle komme ud på præcis klokkeslættet. Det skal være klart, når folk de sidder klar. Men er det også nu? Vi har snakket om droppet, det går som det går, og så finder vi ud af, om vi fortsætter samarbejde med Akello. Helt ærligt, droppet det gik over alle fucking forventninger. Inden, altså, det gik amok inden for de første 10 minutter. Ja, 100%. Ja. Så tror jeg måske lidt mindre. Dagen efter vores drop her, droppet gik over alle forventninger. Akello blev udsolgt på en dag. Februar måned kommer til at blive crazy. Se med i næste måned. Vi ved ikke, hvad der skal ske nu, men det er det fede ved iværksætteri.